Hej sammen og velkommen til den her lille random vlog, tror jeg det er. Det var faktisk meningen, at jeg skulle være den Mikkel anmelder herinde i dag, hvor det var, at jeg skulle optage en video, hvor jeg anmelder en film, men det gik sgu ikke så godt på grund af, jeg tænker, det er ikke lige det, jeg har tænkt, der skal være op på min kanal. Jeg har mere tænkt, at det skal være sådan noget vlogs, hvor jeg for eksempel, ikke Mikkels køkken, jo, Mikkels køkken kan det godt være lavere, men det kommer lige an på, hvad I vil se. Så selvfølgelig kommer der også den der om tirsdagen, Tietings tirsdag, og hver mand, der kommer selvfølgelig også Storytime ud. Det er to serier, jeg har fast til at køre, og ellers har jeg ikke lige rigtig nogen fast serier til at køre. Ellers tror jeg, jeg kommer til at lave vlogs, forskellige slags vlogs. Lige nu, der prøver jeg på at daily vlogge, og det kan jeg godt se, det er lidt svært. Men den her, så kan jeg ikke bare sige, klokken den er 20 minutter over 6 eller sådan lige nu. Jeg står i t-shirt. Jeg fryser af helvede til. Husk, hvor ikke kameraet det ryster. Lige nu, der fryser af helvede til, og jeg står og holder kameraet på, med begge hænder, så jeg håber, det er okay. En fra min skole i dag, han fortalte mig, at de thumbnails, jeg har på min video, altså de billeder, man klikker på, eller de billeder, man klikker på YouTube, når man skal se min video, at de er mega dårligt lavet, og ja, det ved jeg godt, det er på grund af, at jeg ikke er så god til det, men hvad fanden. Jeg kan fortælle lidt om i dag. I dag, i den her uge, der har vi over på skolen noget emneuge, hvis I ved, hvad det er. Det gør de fleste sikkert. Der i den der emneuge der, der har vi noget, der hedder Solby. For lidt latterligt, synes jeg. De fleste fra min klasse synes, det er latterligt. Drengene i hvert fald, jeg ved ikke med pigerne. Men de fleste af dem synes, det er latterligt, det vi laver. Så vi skal lave sådan en by, hvor vi har et samfund. Jeg arbejder i banken, hvor jeg er underdirektør. Og det er fucking fedt. Fordi når jeg skal lave noget, så kan det være fedt at bare arbejde i banken og underdirektør. Ja. Det er så latterligt, hvor vores penge de hedder. De hedder solstråler. Og jeg tjener 150 solstråler om dagen. Altså, for fanden. Jeg arbejder i en bank. Og jeg bruger den højeste løn, man kan få. Altså. Og det er det samme, som nogle rengøringsfolkene får. Altså. Rengøringsfolk. Og de øverste i banken. Ej, det synes jeg altså ikke skal være det samme, de får. Men altså, hvad fanden, jeg har ikke brugt nogen af pengene, så det er lige meget. Så, men ellers så, her i dag, så efter vi har lavet det der i dag, der når jeg også i det der Solby der, der arbejder i en bank, som I lige fortalte. Og der er jeg underdirektør. Vi har en direktør, der ser selvfølgelig en af de voksne. Og så er der to underdirektører, mig, og så er en af mine venner, der går en klasse over mig. Og vi har fyret to i dag. Der er en, der har sagt op. Selvfølgelig er de andre børninger. Og så har vi også ansat fem, tror jeg. Fire. Vi har blandt andet altså to sikkerhedsvagter. Den ene havde vi i går, den anden havde vi i dag. Men det er hyggeligt nok. Så kan man sgu fyre lidt folk. Og en af dem kom til at ansætte ved en fejl, men altså i går, så var vi nødt til at fyre i dag. Jeg håber ikke, at jeg har mobilen, men jeg lige skal gøre det her for mit hårdt. Jeg tænkte sgu mine øjne, så jeg ikke kunne lige... Gjorde den lige det der igen? Nej, fuck. Ej, den driller mig. Okay, nu bliver du der, eller så er det sgu lige meget. Ja, fuck det. Jeg trækker sgu bare til den anden side. Og så håber jeg, at det bliver der. Det ser sikkert 100 p.i. fucked ud lige nu. Jeg kan ikke se mig selv. Men det ser sikkert fucked ud. Men det er lige meget, det er lige meget. Men ham der... Og så efter skolen, der... havde vi noget valghold, sådan noget frivilligt noget. Folk kunne mig og ham der, min underdirektør, medarbejderagtig noget. Og en af mine andre venner, der går i min klasse. Så men der gik vi over og byggede noget sløjt. Så og der er jeg gået i gang med at bygge et kamerastativ til min mobil. Ikke sådan et kamerastativ, men hvor den for eksempel kan stå her, og så kan jeg bare et eller andet sted. Og det er faktisk ret smart nok, i stedet for at jeg skal prøve at stable nogle steder. Den er ikke andet hvad 30 cm bred. Og kommer til at cirka gå her i højden. Og så har jeg tænkt mig, at jeg skal kunne gøre sådan her og sådan her. Men i hvert fald, jeg håber, at I har nydt den her video. Hvis I gjorde, så like, som I altid har gjort. Hvis I kunne lide den, dislike, som I altid har gjort. Hvis I ikke kunne lide den, smid noget i kommentaren. Og det er jeg faktisk rigtig glad for, dig, jeg ikke kan huske navn på. Du smed kommentaren i min... Jeg tror, det var... Jo, det skulle... Storytime har kommenteret du. Og det er jeg faktisk rigtig glad for, fordi... Nu når jeg lytter efter og kigger efter og skriver den kommentar, så kan jeg faktisk godt se, at jeg skal lige tjekke den op til jer. Det gør den. Undskyld for det. Jeg skal bare lige tjekke, om den op, jeg gider ikke sidde og snakke, eller stå og snakke. Hvis jeg fryser latterligt, men latterligt snak, hvis kameraet ikke optog.
Men tak fordi du gjorde det, jeg kunne godt lytte. Ja, det der stop-step, det lyder virkelig af helvede til. Til det der, til selve. Ikke af helvede til, det lyder faktisk fedt nok. Det passede bare slet ikke ind i den der sammenhæng. Men i hvert fald, så er min Instagram og Snapchat som altid med ikke lige andet nye ting. Jeg går i nyt video, vi ses bare i morgen. Det er endnu en video. Hej hej.